Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Papstinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bak petersen Velkommen til Paps Nenser, din podcast dedikeret udelukkende til brætspil og moderne kortspil. Bag podcasten her står Papskubber, den danske side på nettet om brætspil, fyldt med nyheder, anmeldelser, regelhjælp, artikler og anbefalinger til, hvad jeres næste brætspil kan være. Mit navn er Christian Bak petersen og med mig i afhøringslokalet hos Papskubber har jeg i dag Morten Greis. Hallo! Og Peter Brix. Det var ikke mig. Jeg siger dig, det var ikke mig. Okay, det er mig. Så må det vi, er mig, der er Peter. Så må vi, vi må gå igennem sporene en gang til. Fordi i dag, der skal vi nemlig snakke om to forholdsvis nye, hotte brætspil med samme tema og stil. Vi skal snakke forbrydelse og straf og kigge på Chronicles of Crime og Detective, a modern crime board game. Men inden vi giver os i kast med at tjekke Peters fingeraftryk og holde øje med Morten på overvågningskameraer og VR-briller, så skal I lige høre, hvornår I sidst er faldet over et spil, som sådan ud af det blå bare virkede helt perfekt for jer. Sådan i tema, eller faktisk når man kom ned til at spille det. Fordi jeg faldt her for en uge siden, eller måske lidt mere nu faktisk, over en virkelig billig og fuldstændig urørt og pristine udgave af spillet de macher Og hvis man går ind og tjekker det, så er det, så vidt jeg husker, spil nummer et, der er oprettet på Board Game Geek. Det vil sige, altså, det er det første spil, der er blevet plunket ind i maskineriet der. Og alle ved, at Board Game Geek er ikke opdateret siden. Men jeg havde svært ved at være i min krop af spænding, fordi jeg har aldrig gengivet det her spil en tanke før, men så pludselig så ser jeg, at det er Area Control med tyske delstatsvalg, og det ser simpelthen så knastørt og fantastisk ud, og tager vist en 4-5 timer. Så jeg er allerede nu begyndt sådan at tre måneder frem, se om jeg kan finde fem mennesker, der kan spille det, som gider spille det sammen med mig. Men jeg havde aldrig tænkt på det, før jeg pludselig stod med det i hænderne og tænkte, det er jo perfekt. Har I, har I haft oplevelser, der kunne minde om min, når det kommer til til spil? Eventuelt først, når de kom på bordet og sagde, wow, det øh, pinger ud på alle de rigtige steder. Jeg har haft nogen, der gik den vej, og også nogen, der gik den modsatte vej, hvor jeg sådan, hvad skal jeg sige, altså Falling Sky, for eksempel, <laughs> da jeg fik den her hænder, og sådan, åh oh, hvad, det her gider jeg mig til, og blev, blev jeg lidt overrasket, da jeg fik det på bordet. Og så så var der for eksempel sådan et som, uh, det der Explorer-spil, uh, Lands Unknown fra Fantasy Black, hvor jeg tænkte, åh oh, hvad, jeg vil ud og udforske, og så var det ikke så spændende. så så, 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 så jeg, jeg, vil sige, at jeg har oplevet begge dele. Ikke? Altså, jeg var jo altså, ivrig øh, med, altså, og meget utålmodig, da jeg fik fingrene i Betrayed Legacy, og, og det har virkelig været sjovt at få på bordet, men det har været svært at få på bordet, fordi jeg videre en forbandelse ja, det, er, vores, vores spilgruppe. Vores kopi af Betrayal er simpelthen forbandet. Altså, jeg tror, vi på, på... Altså, hvad der burde have været 8 eller 9 spilgange, har mødtes to gange. Ja. <laughs> Ej, Jamen, vi, vi, har også, vi har, bliver ved med at skubbe den her episode, hvis vi skal snakke om det her spil. Den bliver jo skubbet ja. foran, fordi I ikke rigtig har fået fingrene ned i det endnu. Nej. Yep. Det, er det, er, det er meget tematisk korrekt, selvom jeg <laughs> forbindelse. Okay. Peter, hvad med dig? Er der noget, hvor du pludselig ud af det blå har sagt, det der, det er jo lige for mig. Det er jo, det er jo skabt til mig, det der spil. Ja, det er meget sjovt. Jeg fik, øhm, altså, det, det, og det er det samme spil af to omgange. Øh, første gang, da jeg hører om det på Kickstarter i 2014, 15 stykker øh, spillet hedder Temp Worker Assassins og er et og hold nu fast deck building worker placement spil om at bryde ind i en øh, i den onde villains lære og øh, snigmyrde alle hans henchmen. Ja. Øhm, det, var, det var det var på Kickstarter. Det, så det, var, det var på du. Kickstarter. Det var bare, jeg tænkte, hold det Hold da kæft, det her det skal jeg spille om. Det, altså, det skal jeg spille lige så snart jeg får det. Så fik jeg det i 2016, og nu skriver vi 2019, og jeg har fået det spillet for ganske, ganske kort tid siden. Og det er endnu bedre, end jeg havde forventet, det ville være. Øh, så, så det er helt perfekt. Ej, det, er, det er virkelig interessant, og det, den der kombination af, af deck building og og worker placement virker bare på en måde, jeg ikke havde regnet med. Øh, og derudover så har det en helt fantastisk streg og en hvad der minder om en meget tør og britisk, nærmest Monty Python-esk humor. Så øh, jeg, er meget, jeg er meget vild med det. Nej, så du har simpelthen fået, du har fået to kicks ud af det her. Først, er du Nej. bestilt det, og så da du tre år mere end tre år senere fik det på bordet. <laughs> ja, lige præcis. Nej. Er det den famøse bucket list, Peter, du er i gang med der? Øh, ja, jeg er faktisk ikke engang på, jeg kalder det den list of shame. <laughs> <laughs> Men ja, jeg, er, øh... Da 1. januar rullede hen, så havde jeg et naivt mål om at få spillet alle spil i min samling i år. Øh, altså dem, jeg ikke har fået spillet før. Og øh, nu hvor vi er over en fjerdedel inden i året, kan jeg konstatere, at det kommer ikke til at ske, medmindre jeg spiller flere spil om dagen nu. Næsten, det er lidt overdrevet. Men <coughs> der er mange spil endnu. Øh, men jeg gør et indhug, og det var i den forbindelse, at Temporary Assassins blev spillet. Det næste spil, jeg ved, jeg får spillet af planlagt, det er Pursuit of Happiness, som er et worker placement spil om at have det perfekte liv. Så det glæder jeg mig til. Hmm. Ja. Men det er jo også næste et problem, så at du rent ind i det der med, at når du så finder et spil, som bare er vildt godt, så vil du bare spille igen. Så skubber ja. det jo andre spil bag i køen. Ja. Åh, oh, ja. Det er for at ikke at nævne kampagnespil, som for eksempel Chronicles of Crime eller Detective A Modern Crime Board Game. Ja, for det er jo det, vi skal snakke om i dag. Om forbrydelser <laughs> og ikke mindst opklaring over det. En perfekt brug, Peter. Uh, vi er helt tilbage i episode 43, snakket om uh, den, den, originale efterforsker, nemlig Sherlock Holmes, sådan i brætspils sammenhæng. Men nu er temaen ligesom kommet, uh, rykket ind i det 21. århundrede, og sidste år, der kom der jo to nye titler, nemlig Chronicles of Crime og Detective A Modern Crime Board Game. Og Peter, hvad er det for en størrelse spil, vi har med at gøre, sådan, hvis man kigger på dem begge to samlet? Hvis man kigger på og, øh, Nu skal jeg lige... Jeg har, jeg har lovet både Morten og, Plus og Bo at sige, at nu rykker vi ind i noget, der godt kunne være spoiler territory, fordi de her spil de handler jo sjovt nok om at, om at løse sådan nogle kriminalsager, så der kan nu forekomme visse spoilers. Så hvis du sidder og tripper for at spille en af de her to spil, så øh, lyt med øh, med en vis varsomhed. Det kan være, at vi sætter en, en bib ind, når der kommer nogle helt grælde grælle eksempler. Så kan folk zone ud. Og nu Peter, nu må du gerne fortælle om det. Ja, jamen, altså det helt overordnede, det er jo, at, det er, øh, at de er begge to spil, der handler om, at man spiller øh, detektiver, som skal løse nogle kriminelsager. Og det gør man ved, at man får en masse clues, og man skal afhøre nogle folk, og man skal rundt og sammen clues sammen på så vidt forskellige måder. Det vender vi de tilbage til. Og så til sidst, når, når alt ligesom er er godt, så skal man øh, ind i den her app som app og, eller hjemmeside der følger med spillet og ligesom finde ud af hvor, hvor dygtig har du været til at løse den her sag. Har du overhovedet kunne finde ud af det? Okay. Det er ligesom det, det, det overordnet overview om de to spil. Okay. Så i forhold til til de her mystery game spil, som vi har snakket om tidligere, hvordan adskiller sig dem? Fordi der kan man jo det er jo sådan lidt, lidt af det samme. Der er også noget med at rende rundt og samle nogle spor og sådan noget. Her, der spiller man spillene, og først til sidst finder man ud af, hvor godt man har klaret det. Fordi i Mystery ja. Rooms, der, der stopper du lidt ned, ikke? Hvis der kommer du hertil, og så kommer du ikke videre, eller hvad? Ja, hvis det er Escape Room-spil, ja, så, så er ja. der ligesom nogle, nogle flaskehals i kraft af, at du kun kan gå videre til næste på ved at løse det foregående. Ja. Uh, og der, der er Detective Chronicles uh, meget tæt op af Detective, uh, hvad hedder Sherlock Holmes, af Consulting Detective, og, og op af Memphis også. Um, ja, okay. Ja, der ligger de meget tæt på, fordi det er slutningen af hver sag, man ligesom besvarer spørgsmålene og på point op. Okay. Øh, men hvis vi så zoomer lidt ind på det, altså Morten, du har også lige haft, du har haft fingre i begge spil, og hvis vi nu kigger ja. på Detective og Modern Crime Board Game, hvad er så det særligt fede ved, ved det? Det er særligt fede ved Detective for Modern Crime Board Game er virkelig spillets uh, kompleksitet i mængden af ting, man sidder og leger med, og det omfang, som spillet inviterer dig til at søge svarene, øh, ikke kun i spillets egne materialer, men også uden for spillet. Øh, ligesom, hvad skal for dem, der har spillet Sherlock Holmes Consulting Detective, så er det noget af det sjove er, at man nogle gange kan hvad skal jeg sige, gå lidt meta-detektivmæssigt øh, til spillet og sige, at vi kan godt tage de her to tekster og holde dem op mod hinanden og se, hvad er der øh, af ledetrådet mellem de her to. Men vi kan også prøve at kigge ned på det her kort og sammenhold med visoplysningerne og se, hvordan og hvorledes kan vi så sammenstykke nogle væsentlige informationer. Uh, og det inviterer Detektiv til i, i hvad skal jeg sige, et endnu større omfang, fordi man sidder med en stribe forskellige komponenter, uh, det vil sige, at man har uh, sin app, hvor man uh, får lov til, hvad skal jeg sige, er et interview, jamen, så, så er det en længere tekst, man læser igennem inde på app'en, Øh, hver eneste gang, man går et sted hen, jamen, så er der kort, hvor man får lov til at, hvad skal jeg sige, læse, hvad der står på kortet, spændende med ressourcer, får man måske også lov til at læse, kortet om og se, hvad der er yderligere oplysninger. Så der, øh, og så, hvad skal jeg sige, så er der i nogle sager en YouTube-video, øhm, der er forskellige billeder, så man sidder sådan sammenholder og billeder og videofiler og tekster og interviews og... Billeder, ting, og, ting, og, og hele internettet hele internettet, ja. Uh, man kan selvfølgelig godt snyde at gå på BoardGameGeek og læse uh, svarene fra folk, der har været nødt til at stille spørgsmål til noget. Hvis vi ser bort fra, at man kan gøre det, så må man gå frit til nettet, og det er i virkeligheden også meningen, at man gør det. Og det er noget af det, der er sjovt, at man kan kigge ned og sige, jamen så står vi op på den her Wiki, uh, wikipedia artikel her. Vi bruger Google Maps og uh, bruger og sammenholder alle de oplysninger, vi kan grave ud af nettet ved Google-søgninger og Amazon-søgninger og hvad det, der sidder og søgninger ved at simpelthen at sidde og grave så masser af oplysninger frem, så kan man få en masse, hvad skal jeg sige, både kontekstoplysninger, men man kan nogle gange også bruge det til at skyde genvej gennem spillet og sige, okay, vi kan faktisk læse op på de her sådan, øh, altså spillet øh, i Modern Detective, hvad skal jeg sige, starter tilbage i 2. verdenskrig, eller vi sidder i nutiden, men vi, vores sag starter allerede den første dag med nogle folk, der har rådet tilbage i 2. verdenskrig, så der kan man starte med at simpelthen så op og læse nogle af de historiske artikler, og sige, okay, vi ud fra det her, så kan vi altså konstatere, at de her soldater her var udstationeret ved det her bjergpas, og fordi de var udstationeret ved det her bjergpas, så geografisk hænger det sammen med det her, og så det vil sige, at man kan virkelig gå i gang med at løse en del af spillet, uden at bruge sin spilressourcer, fordi hver træk inde i spillet med at hente oplysning ud, koster tid, og det, øh, det er en stor spilressource, ligesom i de andre detektiv, detektivspil. men vi kan, så længe vi henter tingene fra ud fra nettet af, så har vi teknisk set al den tid, vi gerne vil have. Og det er noget, det, der gør, hvad skal jeg sige, det er rigtig spændende. Det er den store grad af kompleksitet, der er øh, mellem de mange forskellige komponenter, plus det her sådan husk, det en ukontrolleret komponent, der hedder internettet. Og hvordan, nu så bliver jeg jo nysgerrig, fordi hvordan, hvordan styrer man det? Altså, det virker helt, altså, hvis man synes, at, øh, at et spil som Seven Continent, der var virkelig meget at holde styr på i den her øh, øh, svære svære vi skal finde et spor, hvad skal jeg føre videre til, til det næste? så virker det man jo helt noter. vildt også. Jeg siger, det virker jo helt vildt at slippe bare ja. slip brætspillere løs på internettet, og så bare sige, nu kører I bare. Ja, øh, og hvad skal jeg sige, der, der er en dobbelt træk, altså der er en dobbelt bevægelse, kan man sige, øh, når man gør, bruger nettet, fordi du kan teknisk set jo bare klikke ind og sige, hvad er svarene inde på Board Game Geek. Og der, der ligger jo en, en, hvad skal jeg sige, en kontrakt mellem os spiller og sige, det er ikke det, vi gør, også fordi det eneste, vi snyder, det er os selv. Ja. Så, så, på den måde, så, så, gør man jo ikke det. Man ignorerer, så at sige, alle de søgninger, der penger ind og siger, Board Game Geek, det her stednavn her. Øh, dem ignorerer man, og så bruger man alle anden oplysning. Um, og det, der er lagt op til, så det er, altså, hvad skal jeg sige, det at bruge Google Maps, for eksempel, og så kigge ned på lokationer og bruge de der forskellige street views til at sige, aha, jeg kan se den her adresse her, det ligger i en af by, det er i forhold til de oplysninger her. Um, det er simpelthen meningen, og der har hvad skal jeg sige, designeren Ignacio åbenbart siddet og lavet en hulens masse research for at få det til at hænge sammen. Og det øh, har han langt hen ad vejen gjort rigtig, rigtig godt. Og, og derudover så holder du styr på det ved at have, øh, hvis du er sådan en nørd som os, et kæmpe stort whiteboard fyldt med noter og tidslinjer og billeder, der er hængt op med magneter og tråde, du tegner, du strækker imellem dem. Altså, hvis vores, vores whiteboard ligner en crazy murder wall, når vi er færdige med scenarie. <laughs> altså, vi tager okay. bunker af noter også i øh, min gruppe, og det er en grund en, at, hvad skal jeg sige, til dels spørgsmål simpelthen at holde styr på, hvad har vi siddet og lavet, hvad, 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 har vi efterforsket, men også for at få styr på den historie, der stedet roligt udfordrer sig i spillet. Øh, fordi de fem sager, der er, eller seks sager, der er i Detektiv, de hænger sammen i en lang kæde, sådan er oplysninger fra tidligere sager spillet ind på senere sager, og der er frem, hvad skal jeg sige, hvis man aktiverer visse ting og siger, jamen, så går vi herhen, skaffer en oplysning, så kan spillet gå ind og oplyse dig, så skal I nu tage det her, finde det her kort X frem, og så ser I stak, øh, scenarie stak 3, Sådan, er man siger, okay, nu udløste vi noget, som kommer tilbage i scenarie, altså i scenarie, i scenarie 1 udløser vi noget, som vender tilbage i scenarie 3. Øhm, fordi vi har valgt at gøre det her. Så, så, der er sådan, så der er også noget af det, der gør det spændende, er virkelig, at det er en meget stor og meget omfangsrig ting, hvor man virkelig sidder og, øh, og holder styr på mange oplysninger på en gang. Okay. Masser af noter. Ja, altså, der er, og der er fem, fem, fem sager i spillet, ikke? Øhm, og de første to gange, vi har, vi har spillet i, i min gruppe, har vi brugt henholdsvis 6 timer på første sag og 8 timer på anden sag. Altså det, det er noget, hvor du. Øh, du kan godt sætte noget tid af til det. Så det kan, mm. godt være, det kan være, at du ikke spiller det mange gange, men du spiller det mange timer. Og det er ja. så altså også, altså når du først har løst sagen, så kan du givetvis, hvis der er noget, du ikke har fundet ud af, så kan du prøve at løse den igen og få en bedre, øh, bedre løsning. Men det er lidt ligesom i skabelsespillet, at når du først har løst sagen, jamen, så har du løst sagen. Så er der ikke den store replay value i den. Nej, altså man kan sige, det, det man kan kigge på er at sige, at der er nogle oplysninger i spillet, som ikke bliver, altså ikke alle oplysninger bliver tilgængelige øh, i hver sag. Så man vil altid komme igennem en sag, uden at have set alt materiale. Øhm, det skulle måske være noget af det, man, der skulle give en lyst til at prøve at genspille det, at der er nogle kroge, man ikke får rørt ved. De er ikke store og omfangsrige, men, men der er nogle detaljer, hvor man siger, okay, vi, havde simpelthen, vi har kun fire dage i spilletid til det her, øhm, vi kan kun nå at kigge på X ting. Vi bliver simpelthen nødt til at lade være med at gå over og snakke med Ingen her, fordi det har vi ikke tid til, uh, og sådan nogle ting. Ja, okay. Cool. Uh, nu nævnte du lige, at uh, designeren, han er jo også lidt en, en, en big shot, ikke? Han hedder Ignacy Trevisek. Yes. Han har jo en del uh, solide titler også på, på sit CV allerede, Han har Robinson Crusoe, han har 51st State, han har, hedder det Nooshima Hex, yep. First Martian, og så ikke mindst uh, Imperial Settlers det er også det er lidt af et spektrum han alligevel kan. Er det her, er det her hans, hans helt store crowning ting? Eller? <laughs> jeg tror, det er i hvert fald højt på listen, vil jeg sige. Jeg kunne forestille mig at altså man skal sige, at synes jeg også er ret højt på listen over nogle af hans rigtig, rigtig gode ting. Så skal vi sætte... Jeg vil i hvert fald sætte den meget højt. Uh... Altså det er... Tre, tre sager inde i spillet, at det er det et af de bedste spil, jeg har prøvet. Altså, prøvet Okay, fedt. Og nu, nu kommer spørgsmålet, at det er det et brætspil? Det er jeg ikke sikker på, men det er et spil. <laughs> altså, det, det er en, altså, det er jo ligesom de andre Sherlock Holmes spil. Det er en meget kompliceret puzzle, øh, hvor der ja. er flere løsninger til. Øh, og vi kan godt sige, at det er ikke er et spil i, i den strengeste forstand, men mere vil også, hvad skal jeg sige, i den store, brede, øh, løse kategori af spil. Ja, absolut et spil. Øh, 100% et spil, men, men det, det har den der det, det træder over den der linje mellem om det er et øh, et puzzle, et brætspil, et måske næsten rollespil, øh, mm. der, der er du computerspil, øh, altså du kommer du kommer meget langt omkring hvad det kan som på måder som et klassisk øh, jeg sælger øh, vin til til købmænd i Middelhavet spil ikke. gør. <laughs> ja, og det, okay. det, hænger måske også sammen med, at Ignacio, han har, har jo nogle rødspidsrødder, han, han, har jo også, hvad skal jeg sige, rødder i rødspidsmiljøet for, mm. hvad er det, 20 år siden eller meget, Så det er måske også derfor, han trækker, fordi at, hvad skal jeg sige, en af de store heldiggrader, så at sige, i rødspid, i, i klassisk osv., er for mig det perfekte efterforskningsscenarie. Um, <laughs> Og det er et af de sværeste typer af scenarier at skrive, fordi det er virkelig, virkelig svært at lave efterforskning og være en character samtidig. De er nærmest to modsatrettede aktiviteter. Ja. Um, og der har man som et modern detective valgt at sige, okay, men så, så dropper vi egentlig at være en karakter. Man har en, en skin-karakter, en, en tynd karakter, uh, som baseret på et et navn og en special power, som man kan godt tale med hinanden. altså man kan godt morse med lidt pingpong mellem spillerne ved at at tale lidt som sin karakter, men det gør man ikke. Fokus handler på, at som spiller at sidde og udvikle teser og sammenholde oplysninger. Men det har meget af den der sådan, efterforskningsoplevelse, som nogle af os rigtig godt kan lide, men som er rigtig, rigtig svært at få i røglespillet, fordi det er meget svært. Altså det kræver meget research, det kræver meget forarbejde øhm, at gøre godt. Øhm. Og det er næsten også det eneste sådan rigtig svage punkt for, for detektiv er, at Rødspil har jo en game master, der fungerer til at, hvad skal jeg sige, der meget hurtigt kan improvisere og tilpasse og rette oplysninger til i et scenarie. Og Detective har ikke, af gode grunde, fordi teksten er trykt på kortet og videre, har ikke den der dynamiske funktion for Der, der er nogen et sted, hvor man siger, nu burde spillet vide, at vi har den her oplysning. Så teksten på kortet burde teknisk set ændre sig til at indikere det her. Ja. Øhm, og så fra, at det ikke kan det, så, så kan det meget. Ja, vi, vi har haft nogle fantastiske sjove situationer, hvor altså, du bevæger dig rundt i den her by i spillet, øh, og, og et af lokationerne er, at du kan tage til et courthouse, og der har vi haft nogle nogle sjove situationer, hvor vi har ligesom gjort det mange gange i streg, fordi, hvordan er det Morten, det tager også tid at bevæge sig fra sted til sted. Ja, lige præcis. Øh, Hver lokation kan sige, koster at, en time. Ja, så det kan godt betale sig at ligesom pulle ting sammen, og så gå, gå, gå fire gange i courthouse efter hinanden. Og hver gang du gør det, så lægger du din pistol og går igennem metaldetektoren og skal samle din pistol op og går op og får dine oplysninger. Og så går du åbenbart ud igen og går ind igen, når du så spiller det næste kort. Og så går du op og snakker med en eller anden lige skal ud og finde noget. Så går du ud og spiser. Og det er også en ting, man gør rigtig meget i det her spil. En karakter spiser rigtig meget mad. Og så går man tilbage igen og lægger sig stadigvæk sin pistol. Sådan kan man godt i løbet af en dag gå gå ind 5-6 gange ind og ud af The Courthouse, hvis man bare følger teksten på kortene. Det ved vi jo selvfølgelig godt, plejer, det. men det, det, er meget, det er meget humoristisk. Du bliver mm. på first name på med, med, med Portnervagten der. Åh, oh, ja, gamle okay. Joe. <laughs> ja. <laughs> Fedt. Hvis vi nu lige skal hoppe over til den anden, nemlig Chronicles of Crime. Hvad ja. er det for en størrelse, Peter, og hvordan adskiller den sig fra Detective? Ja, altså den, den store. Ting, hvor den adskiller sig, det er jo, øhm, at i stedet for, at du har en masse oplysninger på, på de her kort, som du har i Detective, så har du i Chronicles of Crime en app, som øh, for det første, øh, alle folk, du kan snakke med, er inde i appen. Alle øh, beviser, du finder, scanner du ind i appen via en QR-kode. Det samme gør du også, hvis du skal, øh, altså ligesom sige, nu, nu, nu er jeg i gang med at forhøre det her vidne, hvis jeg så gerne vil spørge vidnet om den her sko, jeg har fundet, jamen så skammer jeg først vidnet, og så skammer jeg skoen, og så får jeg at vide, hvad vidnet siger. Så på den måde er det, er det lidt mere interaktivt med, at du spørger den, altså du, du gør de ting, du gerne vil. Mere end ja. hvor du... Altså ja, jeg håber, det giver mening, det jeg prøver på at sige. <laughs> og derudover, så er der hele udforskningen af crime scenes, som er en stor ting i Chronicles of Crime, som foregår ved, at du som udgangspunkt, sidder med din app, og så sidder du og drejer rundt, og kigger rundt, og siger, og siger højt til de andre spillere, hvad du ser, når du er i gang med at udforske det her øh, gerningssted. Og så siger du, der ligger en kage, der er en sko, der er nogle katte, og så sidder man og kigger rundt. Og der har de så lavet den sådan, så du også kan få et fancy VR-brille-sæt, øh, så du kan sidde og ligesom, kigge rundt, og sådan rent faktisk føle, du er i stedet. Øh, det er meget fint. Og det, det er ligesom... Det, det, den store adskillelse ligger i, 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 de to ting. Okay. Øh, og hvad, øh, nu er jeg også lidt nysgerrig på, fordi de, at det er jo sådan en co -op ting. Hvordan fungerer de kontra fælles oplevelse, de her to spil? Fordi den der, netop det der med VR-delen, så altså, men når vi alle sammen sidder med vores briller på, så bliver det vel lidt, <laughs> så bliver det vel lidt <laughs> enkelt-gamer-ting, som sidder og, og siger noget ud, eller, ja, eller hvad? Det det, det, kan det det gør det meget nemt. Altså, du kan godt, du kan godt starte med at sidde og, og kigge rundt, og så give... Altså, det er på tid, og så kan du gøre det igen, og så kan den næste spiller også kigge rundt og se, om de finder ja. noget andet. Ja, altså, det er jo sådan, de har balanceret det, ikke? Altså, tanken er, at du har et minut til at kigge på gerningsstedet, og så er det den næste spillers tur. Så det er på den ja. måde hvad skal jeg sige, at jeg have hvad skal jeg sige, jeg er lagt op til at folk roterer med opgaven mellem sig. Ja, okay. Øh, kampagne wise, hvordan fungerer Chronicles of Crime så i forhold til de her store og lidt sammenhængende story arcs der er i i, i Detective? Som, som jeg har oplevet indtil nu, hænger de ikke sammen på samme måde. Okay, det er, det er mere er de en, også, enkeltstående sager. At jeg også kortere spiltid det, det, er både kortere spiltid, og det er nemmere at gå til. Altså, det er mere en, en light oplevelse for hele familien. Quote on quote, så meget, okay. så meget grizzly murder scenes kan være for hele familien. Men, <laughs> men, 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 men <clears throat> det, er mere, det er mere lige til, og det er, det er sådan en cartoon tegnesil, det hele er lavet i, der sådan er lidt, lidt goofy. Så, så på den måde er det mere en det er mere for hele familien, hvor Chronicles of Crime er for... Nej, Modern Detective er noget mere hardcore. Ja, okay. Øhm, den der VR-del, den er jeg jo lidt nysgerrig på. Fordi jeg kørte den måske i kan på en Kickstarter, og hvor VR-brillen bare en del af noget stretch goal, kampagne, tilkøb, et eller andet der. Pas. Der må det, ved jeg simpelthen ikke. Okay. Men har, har du, har du prøvet den med, med, med brillen på? Ja. ja selvfølgelig. <laughs> <Pas>. du, selvfølgelig. <laughs> kender mig, Christian. Jeg, jeg går all in. Det er ligesom, ligesom en stik. Mm, elsker dem ja, så. Okay. jeg, er også, jeg er ikke færdig med spillet, jeg har allerede købt den første udvidelse, som er en noir gritty detektiv setting. Øh, Så altså, jeg går ind. Øh, jeg synes, at jeg er den er rigtig fin. Det fungerer okay. øh, stort set lige så fint at bare sidde på din stol, dreje rundt med din telefon eller din tablet og, og kigge rundt, synes jeg. Okay, men, men du, altså, du er også fan af Chronicles of Crime, fordi nu lød det som, jeg synes måske, der var en lille smule mere entusiasme at spore i I, da, da du snakkede Detective og Modern Crime Board Game, men, men, men du er også fan af Chronicles of Crime. Helt sikkert. Jeg synes begge spil er rigtig gode. Jeg synes Detective er ja, top 5 bedste spil, jeg nogensinde har spillet, hvis ikke top 1. Men jeg kan også rigtig godt lide Chronicles of Crime. Okay. Morten, har du haft fingre i Chronicles of Crime? Jeg har uh, prøvet en demo af det, så, så, jeg har ikke den fulde spiloplevelse. Så jeg har sådan jeg har leget med, med appen og scannet kort og prøvet at løse noget af en sag. Uh, så, så, jeg har en god fornemmelse for det, men, men jeg mangler en fulde oplevelse stadigvæk. Okay, men hvor, hvor hugt er du? Er du også sådan helt op og ringe over, over Detective Modern Crime Board Game? Altså, jeg er virkelig oppe over Detective. Ja, jeg synes, det er super fedt. Um, og jeg er rigtig spændt på Chronicles, men jeg tror, at det, der bremser mig mest ved Chronicles, jeg kommer til at spille det, uh, det er på listen over ting, vi skal spille med spilgruppe efter Detective her. Um, det er den visuelle stil, er, som Peter siger, den er lidt mere tegneserieagtig, hvor, uh, altså, hvor Detective jo bruger fotos og stockfotos og alt sådan nogle ting. Og derfor, hvad skal jeg sige har en større grad af autenticitet, om man vil. Um, så Chronicles tager lige det der skridt væk, fordi alt er, er tegninger og lidt fortegnet, og det oh, Altså, jeg skal lige prøve det, fordi at jeg, altså jeg kan jo tydeligt høre, at folk er glade for at spille det, øhm, og jeg tror også, at jeg kommer selv til at nyde det, fordi jeg kan rigtig godt lide ideen om at sidde og scanne rundt og sammenholde oplysninger, og der er nogle rigtig spændende ting der. Men, men jeg, altså jeg, jeg, har, jeg har ikke helt den store forventning, altså samme store forventning til det, som jeg har til det, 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 det og det tror jeg... Lige nu kun skydes den visuelle del, og når jeg kommer ud over den, så tror jeg, at der vinder noget spændende der også. Okay. Ja, så altså det, det er lidt mere posley Chronicles, hvor det tænkte mere deduktion. Ja. Okay. Øh, I forhold til, øh, hvem der kan spille den, lyder som om, at, at, at Chronicles virker som sådan et spil, man, man nemmere kan gå til. Hvor, hvor svære er spillene? Du, Peter, du sagde det, at, at Chronicles måske nærmest er mere sådan en end man kan løse sådan på som familiespil. Øh, hvor svære er de at gå til? Fordi det er jo en af de ting, vi også ventede, dengang vi snakkede Sherlock Holmes, Consulting Detective, det er jo, at der er skis med nogle svære sager indimellem. Øh, og hvis man brugte 8 timer, hvor, hvor meget af den tid har I siddet fast, Morten? Eller, ej, det var Peter, der kørte 8 timer. Hvor, hvor lang tid kan man ende med at sidde fast? Er det svært? Jamen altså, det det, det, vi bruger rigtig meget tid på, altså du, jeg tror sagtens, du bare kunne, kunne, sige bum, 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 bum være færdig på, tre timer eller sådan noget. Øh, men vi bruger okay. rigtig meget tid på at sidde og snakke og pingponge idéer af hinanden og grave selv ned i et dybt hul af paranoia over, jamen hvad nu hvis ditten og datten og øh, så, så, vi bruger rigtig meget tid, når vi spiller på at snakke om sagen i ja, vi bruger nemlig altså vi har ikke brugt den nær så lang tid som vi har men vi har også kun tre spillere, øh, når vi spiller det og Altså, det, det, handler simpelthen om, at, hvad skal jeg sige, hvor lang tid man vælger at, at netop sidde og, og fremstille teser og skyde hinandens teser ned, studere oplysninger, eller studere dem i gang mere, lige lave den der ekstra Google-søgning, øh, lige vende tilbage til en oplysning, tjekke sine noter en gang mere. Øh. Så, så, det, så, det, er et spil, hvor man selv sætter tempoet, sig, øh, så at sige, hvor hurtigt vil man gennem det her. Fordi man kan altid, så at sige, komme til sagens afslutning nærmest. Øh, når tiden er gået, øh, hvad skal jeg sige, spillets indre tid er gået, jamen så kan man sådan set bare erklære, at vi er færdige med sagen, og så kommer der en strip spørgsmål, så besvarer man dem og håber på så god en score som muligt. Så, så, det er, hvad skal jeg sige, man kommer altid til afslutning af sagen. Øh, tempoet er sådan, set op til en selv, og hvor meget man vil få ud af det, det er jo så, igen, hvor meget tid man kaster ind i det. Så spilmekanisk er det jo, er de her det spil jo lidt ligesom kryds og tværs. Reglerne til en kryds og tværs er ret enkle. <laughs> det kan være pokker svære at løse en kryds og, tværs. Uh, og der vil jeg sige, at der synes jeg, at Detektiv står hvad skal jeg sige, meget højt på, hvad skal jeg sige, på ranglisten af svære kryds og tværs. Der er, der er de nemme, og er de svære, og der er de meget svære. Og der synes jeg, at Detective hører der er kategorien de er meget svære. Ja. Men der er vel også noget med netop, altså, at det er på en måde, et, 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 for, for sådan nogle rollespiller øh, rollespillere som os, så det er det jo et kæmpe blåstempel, at man faktisk skider at være, blive universet længere, at det ikke, man ikke går mm. i total, vi skal bare grinde igennem og løse missionen så hurtigt som muligt og så effektivt som muligt, men at man faktisk bliver, bliver fanget af den, det er jo, det tænker jeg, et kæmpe ja. plus. Helt bestemt, helt bestemt. Det er, ja, stort plus. Mm -hmm. ja. Er der ellers noget nyt på vej hen her lige til sidst, sådan, hvis man nu kigger på, på kriminalspil eller sådan noget, der blev nævnt en, en noir-udvidelse til, var det til ja. Detective eller til... Detective, Chronicles of Crime har fået sin noir-udvidelse, og den har en-to en, to mere på vej. Den har en Stranger Things-rebirth. Uh, du ved sådan børn i en sommerferie i en lille by i amerikansk forestået i 1980'erne. Sagde ja. så det ikke. Uh, jeg tror mere, det er sådan noget, de fem satte i USA. <laughs> altså uh, Riverdale-agtigt. Mere end det er noget overnaturligt. Ja, det er mere mængden de lige for tiden det de er... <laughs> børn i, i 80'er kvarter om der er overnaturligt eller ej, men børn i 80'er, som sådan hen over en sommerferie, dem er der altså ved at være nogle stykker på vej af, på den ene eller den anden måde. Øh, og ja, Crimes of Crime ruder med, på, med udvidelse nummer to på den bølge der. Øh, Detective er også ret interessant, fordi de har lige fået en udvidelse, som, øh, eller den er så småt på vej ud i talende øh, som er deres LA-sager, øh, som er så altså sat i 80'erne, og så udspiller sig i LA, og så kommer der så nogle nye tematiserede spilmekanikker, der sådan afspejler, at man så kan sparke døre ind og true folk og bestikke folk til oplysning og sådan nogle ting. og der har Ignasi været ude og hyre andre, eller ikke hyre, men hvad skal jeg sige, invitere andre spildesigner til at lave sager til sig. Ja, men jeg så den også allerede og tænkte, tænkte at det ramt lige ned i mit, uh, min, min store svaghed for James Elroy, at der kunne godt være lidt, uh, lidt hardcore 80'er der. Ja, og det, ja den er, ser bare helt lykkeligt. fantastisk ud. Ja, det ser nemlig ret fedt ud. Mm. Cool. Øhm. Så kommer der måske, har jeg hørt rygter om, en, der er en tysk serie, der måske kommer op. Øhm, jeg har fået en, en, en prototype af deres engelske spil, som jeg lidt håber på bliver til noget. Den ser rigtig fin ud. Øhm, serien hedder øh, ID Venture, tror jeg. Men, oh, ja, ID Venture, ja. Den ser spændende ja. ud. Den har jeg nemlig også siddet og kigget på. De øhm, synes, at han er noget engelsk på vej, ja. Håber jeg, ja, yeah, det, det håber jeg også, det gør. Altså det, min, min æske er stadigvæk på tysk og hedder Das Feuer des Adelstein. Øhm, mm. men, men, men jeg har ligesom åbnet den, og der ligger aviser nede i, og der ligger notesbøger, og der ligger en, en barns tegneblok, og case files, og det ser super, super gennemført ud. Jeg har ikke prøvet det, mm. så jeg ved ikke, om det kan noget, men det ser super gennemført ud. Og jeg håber, det kommer på, på markedet herhjemme. Ja, Og Cosmos har jo også noget på vej. Dem, der udgiver hvad der hedder, exit så ja. husker jeg også har et og andet på vej. Nu skal jeg jo lige se, om jeg kan huske titlen på det. Der var to titler øh, fra Tames Cosmos, og nu kan jeg ikke huske, men det er også... De havde også noget, der lignede sådan noget detektiv-noget på vej. Um. Vi tjekker lige bagefter, og så kan vi altid smide et link i... Uh, ja, vi må, vi må i smide nogle links yep. Uh, ja. ja, lige præcis. Fedt. Jamen, det lyder som, at, uh, at uh, de hårdklokke-detektiver, de vil være uh, godt repræsenteret her, uh, her det uh, de kommende år. Uh, og med det, altså, jeg glæder mig helt vildt. Jeg synes, det lyder... Åh oh, jo, Adventure, fedt. Games. Adventure Games. Adventure Games. Ja. <laughs> det var sådan en, en, original, en original titel der. Ja. Yeah. Okay. Men med det så lad os øh, lukke den her episode af Papsnenser ned. Find links til øh, de fantastiske øh, øh, løsende spil, som vi har rundet i episoden på popsgård.dk-podcast eller direkte ind på papsnenser.dk, hvor du også kan finde tidligere episoder, inklusiv den der episode 43, hvor vi snakker øh, Sherlock Holmes. Del også gerne jeres øh, crime-solving-erfaringer på Popsgård's øh, Facebook-side. Og husk, at du har mulighed for at bestemme indholdet af en Papsnenser bonusepisode, hvis du støtter Papsnenser på tier.dk. Ja, læs mere om det på papsnenser.dk eller på papsnenser.dk. Hver en krone bliver brugt til at udbrede og budskabet om brætspil og gøre podcasten her federe. Det var alt for denne gang, og sammen med mig i studiet i dag var detektiv Peter Brix og private investigator Morten Greis. Papsnenser er produceret af Bo Jørgensen og Christian Beckmann. Jeg hedder Christian Bak petersen og på vegne af Papsnenser siger jeg, Be careful out there.